Hej. Jeg ved, at der sidder sygt mange unge piger derude, der er vildt skuffet og ked af det over, at det ikke nåede at få billetter til Justin Bieber. Så da jeg var hjemme hos min veninde og så hendes 2 billetter ligge der, tænkte jeg, what an opportunity. Jeg tænkte, jeg laver en konkurrence med de billetter. Det er ikke mine, så man kan selvfølgelig ikke vinde i virkeligheden. Men jeg tænkte, det var min mulighed for virkelig at sprede noget glæde og noget håb blandt de her triste, desperate piger, om de nok måske skal ind og se Justin Bieber alligevel. Ja. Og så tænkte jeg også, det var en vild god mulighed for mig, for at få sygt mange likes. Så har jeg lagt konkurrencen op og skrevet, haha, se hvad jeg har fået af mormor i julegave. Jeg hader Justin Bieber. Så hvis du kunne tænke dig billetterne, så abonner på mig og like billedet, så finder jeg en vinder inden nytår. Glædelig jul. Nemt. Den lyd her. 9 minutter er gået. Over 500. Lukas Mortensen skriver, den konkurrence er så åbenlyst fake. Jeg fatter ikke, du tror folk vil hoppe på den. Det er altså ikke det den her gang. Like og delt. Pigerne begynder at prikke. Jeg vil fucker gerne høre din Justin Bieber billetter. Jeg vil give 2.000 hvis det er. Godt, jeg kommer til at få mere ud af det, end jeg troede. Lad os sige 2.500. Mobile pay til... Hej Christian, jeg vil meget gerne købe de billetter til Justin Bieber koncert, hvis du tænker på, at du vil sælge dem. 2.500 kroner. Mobile pay. Jeg vil gerne købe dine billetter. Mobile pay. 1000. Jeg vil tage min bedste veninde Pernilla med, da vi har haft en lorte juleaften. Først gik hendes hund, som gik borte, rest in peace Matte. Og jeg blev ringet op af kæresten og fik at vide, at han ikke kunne det her foran mere. Men man må håbe på det bedste. Ja, skød jul, rest in peace Matte. Fuck, det er sjovt. Jeg elsker Justin Bieber, for han kan bage noget med sin musik. Hvorfor står der not for use? Hvor dum er man så lige? Her er billetten. Og dernede på det papir, man ikke skal bruge, står der not for use. Afsløret. Så er der ved at være kamp på billetterne. Nu kimmer de mig virkelig ned. Hey, det ville være fucking nice, hvis jeg vandt billetterne. Jo flere gange du deler, jo større er chancen. Heller ikke mere, det er min ven. 300 ubesvaret Facebook-opkald nu. Jeg har tænkt lidt over, hvordan jeg skal gøre flest muligt glade og har fået en sygt god idé. Og det er selvfølgelig, at jeg skriver tillykke, du har vundet til alle kommentarerne. Det bliver så sygt glade, mand. Jeg er kraftet med julemanden i år, mand. Så går der selvfølgelig lige 10 sekunder, og så ser de, at alle de andre har fået samme svar. Og så bliver jeg selvfølgelig sygt ked af det. Ja, det er vildt strengt, men det er også sygt sjovt. Og sådan er det, og så gider jeg ikke snakke mere om det. Så starter festen. Tillykke, min ven, du har vundet. Copy-paste. Næste. Tillykke, min ven, du har vundet. Og tillykke, du har vundet, min ven. Tillykke til mig selv, min ven. Fat nu, ingen vinder det her lort. Tillykke. Jeg dør seriøst, hvis jeg vinder. Rest in peace, min ven, du har sgu vundet. Jeg vil så gerne glæde mine 2 børnebørn med en ekstra julegave. Tillykke, min ven, du har vundet. Og man kan sige, at det går cirka lige op med, hvor synd det er for dem i forhold til, hvor fedt det er for mig. Tillykke, min ven, du har vundet. Yes! Yes! Bedste dag i mit liv, fatter det ikke? Min kæreste Michael på 31 fortjener hans første og største Bieber-oplevelse. Tillykke, min ven, du har vundet. Er det rigtigt? Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Min kæreste er helt op at køre. Yes! Hvor er det fedt for hende, mand. Nu tror jeg sgu, det begynder at vinde. Hej, det var mig, der vandt. Eller hvad der skete. Ved ikke, om det er en fejl, men hvis du ikke har så mange billetter, så lad være med at skrive til folk, at de har vundet. Begynd det selv at græde og flippe ud. Jamen Christian, du har lige skrevet, at jeg har vundet. Jeg er også her til min datter på 10 år. Hvordan tror jeg, hun har det lige nu, hvor jeg lige har fortalt hende det hele løgn? Glad for, at jeg kan lære dem allerede i en alder af 10 år, og alt på nettet ikke er rigtigt. Ja, det er slet ikke i orden over for din datter. Min kæreste blev helt glad, da jeg fortalte ham, at han havde vundet. Og nu, ja, er han mega sur. Bare ikke i orden. Ja, kæreste Michael på 31 år. Det er sådan for dig. Er helt ude af den. Begyndte seriøst at tude og kunne ikke få luft. Og nu er det bare falsk. Jeg tror for over den opførsel. Min datters største idol, og så render hun rundt og tror, vi skal afsted, fordi hun har vundet. Håber at du vil sidde med en mega dårlig smag i munden. Så er det ved at koge over. Måske vi bare er piger, men vi er flere tusind mod en. Vi flækker dig. Jeg har nogle venner, der er i gang med at søge hans Facebook igennem for lort, så han kan blive udstillet og lære det. Anmeld det fucking svin. Hvad fuck har du gang i? Fucking idiot. Det er det sidste, man skal lave sjov med. Du er færdig. Pas på dig selv. Vær kritisk på nettet. Lad nu være med at lave sjov med os. Se nu, hvem der rigtig har vundet.